Goddag derude, Brisa her, og velkommen til en video her på kanalen. Velkommen til en video, hvor der skal ske lidt af hvert. Jeg skal ud og mødes med mange af pigerne på Brisa FC, som lige nu befinder sig ude i Hafniahallen. Og så skal jeg selv ud at træne lidt. Jeg skal ud og lave et par skud på kassen. Jeg håber at få lavet en banger i dag. Når jeg siger en banger, så er det en, der bare sidder helt oppe i krydset. Men det får vi se, om jeg kan få lavet. Så jeg skal lige have pakket ting, og så tager vi ud og møder pigerne. Jeg glæder til at se videoen, så like gerne video nu. Det er kæmpe stor pris på, og husk selvfølgelig at gå ind og følge Brisa FC på de forskellige sociale medier. Så skal vi bare afsted. Sådan der. Elevatoren. Vi har faktisk elevator ind i lejligheden, så det er dejligt nemt at komme ned til parkeringskælderen. Det skal siges, den går også hen til de andre lejligheder. Det er så kun vores, fordi vi bor på toppen, at den går direkte ind i lejligheden. Det er også lidt mærkeligt et eller andet sted. Ja, nu skal vi bare hen i Hafniahallen. Så er den ind ved bunden i bilen. Den blev tabt på vejen. Så vi kan chokolere den derhen. Lidt opvarmning i parkeringskælderen. Ja. Det er altid så mørkt hernede i parkeringskælderen, så det ligner altid, at det er aften. Men klokken den er altså 10:30 om formiddagen. Så er vi ankommet til Hafniahallen. Så er vi kommet i Hafniahallen. Der er tre tøser dukket op. Laura, Freja og Nana. Er I klar til i dag? Ja. Vi afventer lige Frederik og Mia. Mira. Det så længe. Så hvornår regner med, at de kommer? Om en time. Ja. Nå, men jeg smutter ud og sparker lidt på kassen, og så kommer jeg tilbage bagefter. Så er jeg jo på banen helt alene. Har lige varmet op, sat et mål her op foran et 7-mandsmål. Normalt vil jeg gerne bruge et 11-mandsmål, men det er lidt tungt at slæbe de der 11-mandsmål helt herop. Der er ikke hjul på dem dernede. Helt overraskende, der er ikke nogen herude. Det er efterårsferie, når det her det er filmet. Der er ikke rigtig nogen herude. Der var nogen, der spillede lige før, men nu over det, så er der helt tomt herude. De fleste er sikkert på ferie, men hver eneste gang, det er sommerferie, vinterferie, efterårsferie, der er aldrig folk ude på banerne. Der er så mange baner rundt omkring, og folk har jo drømme om at blive professionelle fodboldspillere, eller en eller det andet, men der må jeg så skuffe jer, hvis I ikke giver den ekstra skalle. Ud over den træning, I har gang i klubberne, jamen så bliver I ikke den næste Christian Eriksen. Det kan godt være, det lyder hårdt, men det er sådan, gamet er, og man kan lige så godt lære det fra start. Det kræver altså, at man giver en gas, og man træner og træner og træner, og man er villig til at selv træne. Måske bare hver anden dag, måske 10 minutter hver dag ekstra ud over den fodboldtræning, man har ude i klubberne. Jamen det er altså der, du rykker dig meget mere end de andre, for det er der, du træner de ting, du ikke er så god til. Så det jeg egentlig prøver at sige, det er, hvis du gerne vil sparke ligesom Ronaldo, gerne vil sparke ligesom Christian Eriksen, så er det altså ikke noget, du lærer ude i fodboldklubberne. Det er altså noget, du lærer, hvor du selv tager boldene, går på en bane og træner nu det, du gerne vil blive bedre til. Nå, men nu skal vi se, om vi kan lave et rigtig godt mål. Vi skal have bolden til at knække over muren, så det vil sige, det må ikke være en halvlæggende, den skal ligesom dykke op over muren, så det prøver vi på. Ja, vi fik lavet den der banger, den der helt oppe i krydset, som jeg snakkede om. Det gjorde jeg faktisk forleden, der lavede en rigtig, rigtig god ind. Jeg prøver at gøre det samme, men hvor tilløbet det er meget kort, så det vil sige, der er nærmest ikke noget tilløb. Jeg rammer den bare direkte, og så skal den knække. Korte tilløb, det kan noget. Det kan være, at jeg skal arbejde lidt mere med det korte tilløb på knækskuddet der. Jeg har ikke set andre gøre det, så det kunne være noget meget sjovt at udforske det lidt og prøve at lave lidt sin egen teknik den vej, hvis det giver mening. Der er to bolde, der røg om på den anden side af hegnet, og så tænker man jo sikkert, at jeg har sparket dem over. Det kunne jeg godt have gjort, men det har jeg faktisk ikke. Men der er altså et hul heroppe.
Der var det. Det eneste, der er lidt irriterende herude, hvor jeg træner, det er, at de har låst porten her. Så hvis I ser det, jer der står på banerne herude, så må jeg så meget gerne åbne den her låge her, for det er ikke særlig sjovt at skulle hente boldene hver gang. Og den anden røg faktisk igennem hernede. Der er hul igennem her. Så er vi i hvert fald færdige herude. Nu skal vi ind og se, om de to sidste piger er kommet. Mira og Frederikke. Så er Mira ankommet. Smutter I nu? Ja. Ja, vi smutter. Tak for i dag. Tak for i dag. Ja, tak. Og fede ting, I fik lavet der. Så er jeg kommet tilbage til lejligheden, fik ikke filmet så meget med pigerne, så skulle Laura hjem lige da jeg kom tilbage. Men fedt, at tøserne de træner sammen og har det så godt sammen, det er rimelig vigtigt her på holdet i hvert fald, at vi alle sammen kan med hinanden, og der er ikke nogen, der føler sig udenfor, men alle sammen er en del af projektet og kan sammen, så det er virkelig, virkelig fedt. Nu vil jeg ned i vores depotrum for at hente noget, som skal bruges til en giveaway. Det er et stykke tid siden, vi har kørt en giveaway, så derfor så skal vi have gang i en giveaway mere, og så lige få lov til at komme med derned, og så kan I se, hvad man kan vinde i den her giveaway. Der er to ting. Den ene ting er dernede, den anden ting, den fortæller jeg, når jeg kommer op i lejligheden igen. Nu er det ned med elevatoren igen. Her har vi kælderen, og så skal man faktisk herned. Her har vi så vores lille depotrum. Men lidt af hvert, der er lidt rodet lige nu, fordi vi bare har taget alle tingene fra terrassen ud. Og så kan jeg ikke lige vise så meget andet hernede, udover inde i depotrummet. Folk skal jo ikke vide, hvilket depotrum vi har, for der står nummer på. Så derfor så ikke lige mig åbne døren. Det vi har heroppe er bolde, nogle hummelbolde. Jeg skulle gerne ligge nogle stykker her i. Der ligger 6 styks her. Sådan her ser det altså ud nede i depotrummet, og en af de her mange bokse er altså vores. Og så er det sådan, at man kan kun komme op på toppen og i vores lejlighed, hvis man har en nøgle. Så kommer man direkte ind. Her har vi boldene. Der er 6 styks. Vi kommer til at køre konkurrencen over på min Instagram, min danske Instagram, Brian Brise, hvor vi har lavet et opslag med boldene her. Så der er 3, der vinder 2 bolde. Så det vil sige, at hvis du vinder de 2 bolde her, så kan du bruge den ene selv og eventuelt give den anden til en ven. Det kan også være, at det er en mor eller far, der ser med, som deltager i konkurrencen, som giver det til deres børn eller whoever de nu mener har brug for en ny fodbold, så vi kan komme ud og lege. Også grunden til, at jeg filmer ude for lidt fra mine træninger, jamen det er jo selvfølgelig, fordi jeg håber, at flere af jer kommer ud og leger med bolden, sparker på mål, laver tricks, dribler med bolden. Det er gerne vil blive bedre til. Så derfor så filmer jeg lidt af hvert en gang imellem, hvor jeg også er ude at træne. Men udover de her bolde, så har vi jo briseakademiet.dk, som er en online platform, hvor man stort set kan lære alt med en fodbold. Så det vil sige, hvis du gerne vil blive bedre til at sparke mål, lave driblinger, tricks, whatever, jamen så har vi det hele inde samlet et sted på internettet på briseakademiet.dk. Så der kommer til at være 3 vinder, og hver vinder vinder altså 2 bolde, men også et års medlemskab til briseakademiet.dk. Så det vil sige, at man kan se videoer derinde i et år og lære alle de ting, man har lyst til med en fodbold. Der ligger allerede et hav af videoer derinde. Der er altså en god grund til at deltage over på Instagram, Brian Brise, hvis I vil se mere til giveawayen der. Så ja, en rimelig fed giveaway, synes jeg selv. Det er altid fedt at kunne give en masse bolde ud, så vi kan få flere i gang. Jeg er lidt i chok, når jeg også med nogle Superliga-spillere faktisk, når jeg spørger dem, om de har nogle bolde, de kan tage med ud, hvis vi skal ud og lave et eller andet. Og de har faktisk ikke rigtig nogen. Det er selvfølgelig klart, når de er vant til, at bolden ligger i klubben. Men hvad gør de så, når de skal selv træne? Og de måske ikke lige har adgang til klubben, eller måske bor lidt længere væk fra klubben. Nogle kører jo også en halv time til en time. Jamen så kan de bare ikke rigtig gøre noget, for de har ikke nogen bolde. Så det er jeg faktisk lidt i chok over nogle gange. Men derfor så skal vi have delt en masse bolde ud til en masse personer derude. Men det var egentlig det for den her video. Og fedt, at tøserne fik trænet. Jeg prøver at filme en masse forskellige ting de her dage. Så glæder jeg til en masse forskellige videoer, en masse vlogs og en masse generelt en masse forskellige ting, som I forhåbentlig synes er rigtig fede. Så husk selvfølgelig at like videoen, hvis I kunne lide den. Abonner selvfølgelig også gerne på kanalen og følg Brise FC de forskellige steder. Og så glæder jeg bare til næste video her på kanalen. Hej.